Jeg hedder Bettine, og jeg har meldt mig til sang her på Music Institute, fordi jeg gerne vil lære at synge. Jeg mærker mig selv på en ny måde og bruger den positive feedback, den positive udvikling af mig selv, konstruktivt andre steder i mit liv. Udviklingen er sket meget hurtigere, end jeg havde regnet med. Mit udgangspunkt var, at jeg kan ikke lære at synge. Så at kunne se de her teknikker, og hvor hurtigt det gør noget ved, at jeg holder op med at synge falsk, det har været helt fantastisk. Det handler meget om at være tryg hos den, der underviser en. Jeg har oplevelsen af det, der sker i mig og i det, jeg har sat mig for at lære, og så i den kontekst, jeg er i, når jeg lærer. Det får jeg et stort kig ud af. Jeg har fået så meget iver efter at blive bedre. Altså alt det, jeg har lært på så kort tid, så kan jeg godt se, at det kunne være sjovt på et eller andet tidspunkt at bruge det til noget. Altså jeg er jo vildt imponeret over det her. Og jeg er vildt imponeret, så godt det fungerer. Altså en bonus ud over det at lære at synge, det er, at det smadrer sjovt.